Look, back and I'm better than ever. Whoa. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. Yeah. All of those ties getting severed. I told them all I can't let up. They ain't not tired of me, never. Yeah. Give me a shot and I oof. I swear I shoot like Berettas. Yeah, yeah. They getting nervous, I seen it. Look. Alien Ajar, 16 år, midtbanespiller, Brøndby 17. Nej, jeg havde spurgt bare lige, hvis jeg havde Oliver Jeppe, 18 år. Defensiv midtbane. Og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en gang til. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet mig, mand. Ali, dejligt, at du har tid til at tale med os. Selvfølgelig. Vi skal lære dig lidt bedre at kende i dag. Yes. Og du kender jo godt de her interviews, tænker jeg. Ja, det har jeg godt. Du ved, hvor vi skal starte. Hvor starter det for dig? Jamen, det starter jo i Taastrup, hvor jeg boede dengang med min familie. Hvor jeg startede med at spille som 5-årig, tror jeg. Og så er jeg bare vokset op der, indtil U10, hvor jeg så kom hertil. Ja, så opvokset i Taastrup, altså sådan en rigtig vestlandsdreng. Ja, der er det altid været. Der har altid været Brøndby. Jeg har altid været inde og se kampe på stadion og sådan. Jeg har altid været en del af, du ved, Vestegnen. Så ja, nu bor jeg så i Klostrup, som også er en del af Vestegnen. Så det er, ja, det er det. Hvad synes du, det er, der kategoriserer os? Nu siger jeg også, vi kommer også fra Vestegnen. Hvad kategoriserer os, der kommer fra Vestegnen? Jamen, Vestegnen, det er bare, det er noget for sig selv-agtigt. Det er sådan, vi har vores lille eget område, hvor vi, ja, hvor vi sammen selvfølgelig også står København og sådan, men du ved, de fleste tæt på klubben, tæt på Brøndby, så ja. Hvad hedder det, du siger, som U10, så kommer du til Brøndby. U10, nu, det er jo ikke altså professionel fodbold, eller noget, der ligner heldigvis for det, men hvordan var det at komme til en så meget større klub end Taastrup? Jamen, jeg har jo altid elsket at spille fodbold. Siden jeg var helt lille, så har jeg altid gået efter at blive professionel, eller i hvert fald komme langt i fodbold, også på grund af min far engang spiller fodbold, mine to brødre spiller fodbold, og så har prøvet min mor at følge lidt med derhjemme. Så, Taastrup, det var jo dengang en okay lille klub i hvert fald. Det var jo bare den lokale klub, jeg spillede i. Så der spillede jeg, og jeg voksede op der, og så var der nogle masterclass-træninger sidste søndag, hver måned, som vi trænede. Altså, vi trænede som en træner fra Brøndby. Så gik der, jeg tror, omkring 2-3 måneder, 4 måneder måske, hvor vi så, hvor jeg trænede her med masterclass. Og så får min mor en besked, en mail, om at de gerne vil have mig på prøvetræning her i Brøndby. Så tror jeg, der går en uge, 2 uger, hvor at jeg spiller her, og det var selvfølgelig noget helt anderledes. Jeg var jo stadig lille dengang, og altså i Taastrup var det bare sådan noget, vi spillede for hyggens skyld. Så det at komme hertil allerede for den alder, der var det meget seriøst. Og de gik meget op i træningen, og altså alt var meget mere planlagt. Vi klædte om sammen med holdet. Det gjorde vi for eksempel ikke i Taastrup, så allerede der var det noget anderledes noget. Så ja, det var meget stort for mig i hvert fald. Det var altid den klub, jeg holdt med. Den klub, jeg har været inde og se, så jeg blev super glad. Ja, hvordan er det lige pludselig det der med at have holdt med Brøndby, har været på Brøndby Stadion, og så lige pludselig selv kunne trække Brøndby-trøjen over hovedet? Jamen, det er jo det største, især for jeg er så lille, og jeg har altid elsket at spille fodbold, så det, at Brøndby har interesse for mig, det betyder selvfølgelig ekstremt meget. Jeg har jo altid været på stadion, siden jeg var helt lille. Jeg har altid set op til alle spillere, og altid tænkt, okay, en dag skal jeg herinde og spille foran sydsiden, foran alle fans, så selvfølgelig var det kæmpe stort. Ja, du siger det her med, at din familie har også været meget fodboldgal. Mm. Hvordan har de hjulpet dig i din altså vej mod at blive profil? Ja, det har de 100%. Min far spiller jo engang selv fodbold, og han går også selv ekstremt meget op i fodbold. Han ser også alle kampe i fjernsynet, og sådan spørger mig hver gang efter kampe, hvordan det er gået, og
sådan, hvordan jeg synes, det selv er gået, og så fortæller han sin egen mening, og så har han altid været ude og se mine kampe sammen med min mor. Og så også mine brødre, hvis nu der ikke har været i landet, så har de selv været med ud og kigge. Og så ja, de har altid sådan de små detaljer selv på banen, har de sagt, ej, hvor sådan, hvor godt lavet, og sådan altid prøve sådan at muntre mig op. Ja. Og det er jeg glad for, 100%. Nu sagde du er altid kommet på stadion her, og I ser meget fodbold, og taler meget fodbold. Mm. Hvem har du sådan, har der nogle midtbanespillere, du har været inspireret af? Altså her i klubben, eller bare generelt? Ja, begge dele måske. Jamen, her i klubben, der er der jo lige nu i hvert fald, for eksempel Nati, som spiller min plads, som jeg kan følge, fordi han kom jo også hernede fra rækken op og kom ind på stadion og spiller nu meget, og har fået en okay stor rolle og gør det godt. Så ja, ham ser jeg meget op til i hvert fald, ja. For ligesom at se, at sådan, det giver mere blod på tanden at se, at sådan, kunne se, at det faktisk godt kan lykkes, ja. At ja. Komme op igennem. Nu, du nærmer dig jo selv, altså du er stadigvæk U17-spiller, men du har også spillet mange U19-kampe allerede. Hvad hedder det? Hvordan har du selv oplevet det der med at udvikle sig i masterclass? Jamen, der er jo så mange trænere omkring alle træninger og alle kampe, så det er jo, hvis man selv vil i hvert fald, og selv giver sig 100% og dedikeret, så er det jo nemt, kan man sige, at udvikle sig, fordi der er så godt et setup omkring hele masterclass. Der er analytikere, der er fysiske træner, der er fys, der er cheftræner, assistenttræner, og du kan spørge alt om alt, og de vil enten guide dig videre til den næste, eller så vil de selv kunne hjælpe dig. Så, og fællesskabet her i Brøndby, det er jo også top, så det er jo et dejligt sted at udvikle sig. Altså, man har lyst til at være her, og jeg glæder mig hver dag til at træne. Så. Ja. Ja, fordi du virker som sådan en, der, altså, hvis du kunne bruge alle timer i døgnet her, så gjorde du det. Ja. Altså, er det rigtigt forstået, at du er meget dedikeret til det her? Det er jeg. Jeg elsker at spille fodbold. Og det, altså, vi er i skole, og så tænker jeg allerede på, okay, vi har træning snart, eller så kamp snart. Og så, ja, det er altid sådan, jeg elsker at være her. Ja. Ja. Og hvordan, altså, synes du har udviklet dig over årene? Har der været nogle udfordringer, du har skulle klare, eller har det bare kørt sådan rimelig smurt? Altså, jeg har siden, da jeg kom til Brøndby, der er det gået. Jeg synes selv godt, jeg har sådan fået minutter på de årgange, jeg har skulle få minutter. Og sådan, der var på et tidspunkt på U13, U14, hvor jeg faktisk havde det lidt svært, fordi der var nogle ting i spillet, som jeg skulle gøre lidt bedre. Der gjorde faktisk, at jeg måske lidt startede ud på det tidspunkt. Det gjorde så, at jeg skulle tænke mere på mig selv, og jeg skulle arbejde for det. Og så var der igen, som jeg sagde, der er et godt setup, så jeg spurgte så nogle trænere, hvad de så ved mit spil, som jeg kunne gøre bedre, fordi jeg kunne godt mærke, at det var ikke det samme mere. Jeg manglede lidt for at være tilbage i topform. Det fik jeg så svar på, og så begyndte jeg at øve mig på det, og så var jeg tilbage på sporet. Ja, og du har jo altid været en type, der er gået forrest på banen. Du anfører nu på U17, du anfører på landsholdet. Ligger det bare naturligt til dig, eller hvad? Ja, det tror jeg, det gør. Altså, jeg har altid været glad for at hjælpe mine holdkammerater, og det gør jeg blandt andet, fordi det også hjælper mig selv. Nu er jeg jo ikke den største på banen, så, og jeg spiller 6'er, så det, at jeg kan hjælpe dem foran mig med noget kommunikation, med at holde holdet oppe, for eksempel sådan, kunne hjælpe dem med, hvad de for eksempel skulle gøre, det vil gøre det nemmere for mig på banen for eksempel. Så det at kunne hjælpe de andre, gør også mig glad, og så succes selvfølgelig. Så ja, jeg har altid kunne lide at hjælpe og tage ansvar, både på bolden, men også med verbalt, så ja. Ja, og det her med, at du er som sagt anfører på landsholdet også, betyder det noget for dig også at spille ungdomslandskampe? Altså, det er også blevet en del af din udvikling og din tidlige karriere? Ja, selvfølgelig. Det giver det ekstra boost, at man selvfølgelig er på landsholdet, og jeg anfører. Du spiller også nogle lidt anderledes kampe, når du er der mod meget gode spillere og gode nationer, hvilket gør, at jeg kan komme tilbage til klubben og så give ud for det, jeg har lært på de landsholdssamlinger, der har været. Så det er altid dejligt at blive udtaget og spille for landet. Ja. Ja. Og nu er du jo så andenårs U17-spiller. Du anfører. Der er kommet en stor afgang 2009 op. Mange dygtige spillere. Hvad er din rolle sådan, i den her sæson ved det U17-hold, som jo er rigtig stærkt, også på bredden? Jamen, vi havde jo en god kultur sidste år på U17. I hvert fald
vi har i hvert fald også 08 fået at vide, at vi har en god kultur. Vi kommer ikke rigtig for sent. Vi giver os 100% i alle træninger. Vi gør os umage og så videre. Og der har vi fået at vide, alle os 08'ere, ikke kun mig selvfølgelig, at vi skal hjælpe med at få 09'erne op, fordi et skridt fra U15 til U17 er alligevel et okay stort skridt, fordi du så lige pludselig spiller med nogen, der er en årgang ældre. Ja, så det vil sige, at vi skal få dem op, og vi skal få dem ind i kulturen, vi skal få dem til at gøre sig umage i alt det, de gør, og udvikle sig og tænke 100% over alt det, de gør, for selvfølgelig at blive bedre. Så de på et tidspunkt kan komme videre og kan hjælpe os, når låter os selv også. Ja. Hvad hedder det? Som sagt, det er et godt hold, I har i år. Hvad, har I sat jer nogle målsætninger om, hvad I gerne vil opnå? Jamen, selvfølgelig går vi efter guldet. Det er jo klart. Selvfølgelig tager vi et skridt ad gangen. Vi tager en kamp ad gangen. Men på den langsigtede bane, der tror vi godt på, at vi kan ende i hvert fald i toppen og spille med om guld. Så det tror vi på, og så tager vi en kamp ad gangen, en træning ad gangen, og så udvikler vi os. Ja, og nu sagde du selv tidligere, at du spiller 6'er. Mm. Hvis man nu ikke har været ude og se så mange masterclass-kampe på bane 2, kan du så ikke prøve sådan for lytte eller for seerne at beskrive dig selv som spiller? Jo, hvad får man med dig på banen? Jamen, man får en aggressiv 6'er, en der går 100% ind i alle dueller, tager de ekstra meter for holdet. Får en, der snakker og råber meget for at hjælpe holdet og hjælpe sig selv. Og så kan jeg godt lide at have bolden og ikke presse meget. Jeg er rimelig boldsikker. Sådan, i hvert fald træner meget ikke at miste bolden for så at holde flow i spillet. Og det synes jeg er blevet bedre til. Ja. Du sagde også det her med, at du er stadig ikke den største, eller sådan fysisk største på banen. Tror du, det har givet dig noget, at du har skulle... Altså bruge dit talent også lidt på en anden måde, at det måske har kunne give noget godt med sig i forhold til den måde, du har udviklet dig på? Ja, jo, der har det 100%, fordi hvis du ikke helt kan være 100% mere fysisk, så skal du kunne noget andet ekstraordinært. Og det er jo for eksempel at være bedre på bolden, finde rum, bruge få touch, hele tiden være forberedt, og det har jeg trænet meget gennem de sidste mange år for hele tiden at hele tiden kunne orientere mig, hele tiden vide, hvad jeg skal, når jeg får bolden. Og så det, at jeg måske ikke er den største fysisk, men kan være den største verbalt, også gøre noget, så det tænker jeg over. Ja, og du er jo sådan lidt i transition til U19-holdet, som vi har været inde på. Hvad drømmer du om at opnå her i Brøndby? Selvfølgelig toppen, det er her foran sidesiden, foran alle fans. Det er jo klart at komme ind på den her bane og spille, som jeg altid har været inde, og jeg har altid været inde og se dem. Så det er jo en drengedrøm at komme ind og spille her, og det er det 100%. Men igen tager jeg et skridt ad gangen, så nu gør jeg, hvad jeg kan på U17, hjælper holdet. Så må vi se, hvad der sker med U19, og se, hvad der sker derfra. Det lærer jeg trænerne om, og så tænker jeg på mig selv. Ja, hvad hedder det? Altså, betyder det noget, det her, du nævnte tidligere? Nu kan du se på sådan en som Narti, for eksempel. Mm. Betyder det noget, at der er nogle af dem, du har jo gået ned i kælderen sammen med både Clement og Noah, og kunne se dem tage det der skridt? Ja, det er selvfølgelig det sværeste skridt, ikke? Ja, selvfølgelig. Det er det jo. Det betyder meget for... Det har vi også snakket om, os drenge, at det betyder meget for os at se nogen, vi har trænet med, nogen, vi har gået ned i kælderen med, tage det næste skridt, tage det største skridt, der er. Det vil sige, altså, at hvis man vil man det nok, og giver man sig selv 100% i alt, og koncentrerer sig og udvikler sig, så kan det godt lade sig gøre. Så det giver en blod på tanden, selvfølgelig. Så hvis jeg siger Ali om et par år herinde. Det vil jeg i hvert fald blive glad for. Det vil jeg arbejde for, selvfølgelig. Fedt. Tusind tak, Ali. Selvfølgelig. Tak for det.